Jeg er lige blevet sparket ud hjemmefra. De gamle kunne ikke holde mig ud længere. Det er underligt ikke at kunne komme hjem til sig selv. Underligt at være fremmed i sit eget hjem. Underligt at være fremmed. De var ligeglade med, hvor jeg gik hen. De var det hele taget ligeglade med, hvad der skete med mig. Bare jeg forsvandt. Nu er jeg forsvundet for dem. Men nærværende for andre. Jeg har mine venner her på banegården. Vi har det godt, når vi er høje. Knap så godt, når vi ikke er høje. Jeg forstår godt det gamle. De kunne simpelthen ikke mere. Jeg ventede dag til nat og nat til dag. De kolliderede fuldstændig med deres borgerlige livsstil. Jeg startede en uddannelse efter 10. klasse som tømrer. Det gik faktisk meget godt. Det var lidt kedeligt. Weekenden blev mere og mere det drejede sig om. Weekenden, ja. Det var liv, sjov, og det var piger, og det var stoffer. Det var sgu en god tid. Fredag til søndag. Det var virkelig godt. Der var gang i den. Jeg prøvede at sniffe første gang en lørdag aften på diskoteket. Det var en underlig fornemmelse. Jeg fløj væk fra mig selv. Glemte fuldstændig det hele. Mærkede noget andet. Noget bedre. Lyset var liv. Jeg var til. Jeg var noget. Jeg kunne noget. Da jeg kom hjem, svævede min seng. Jeg nåede kun lige akkurat på arbejde mandag morgen. En følelse af overskud og lyst. Som næste fredag igen. Svævede videre og videre. Og næste fredag videre og videre. Sværere og sværere om mandagen, og efterhånden om tirsdagen, onsdagen og torsdagen. Men fredagen, dagen, hvor jeg lever og får styrke og overskud. De prøvede mine forældre. Jeg hindrer mig i at få mine fredage, mine store oplevelser, mit liv. Men det vil jeg ikke undvære. Uanset om de ville smide mig ud eller ej. Hvad de så gjorde. Nu får jeg fredagsoplevelsen, når jeg vil, hver dag. Eller hver gang jeg har råd til det. For det er dyrt. Jeg får kun en kontanthjælp. Nu da jeg er stoppet i tømmerfirmaet. Alle mine penge går til stoffer. Så det andet må vente. Det er oplevelsen, jeg lever på. Store oplevelser. Store øjeblik, hvor jeg søger væk. Væk og væk. Når man skal definere, hvad det vil sige at være hjemløs, er det ikke nok at sige, at det er mennesker, der ikke har tag over hovedet. Mange andre mennesker er hjemløse eller på kanten af hjemløshed. Det gælder misbrugere, der har svært ved at opretholde egen bolig, og som derfor periodevis er hjemløse. Og det gælder psykisk syge mennesker, der måske også har misbrug, som har svært ved at opholde sig i egen bolig, og som derfor søger andre steder hen. Også om natten, selvom det betyder, at gaden bliver opholdssted. Hjemløshed skyldes for det meste en kombination af ting, hvor misbruget er det mest fremherskende. Men der skal ofte en særlig anledning til, at hjemløsheden bliver en realitet. Og her er opløste parforhold en af de hyppigst sete. Det er specielt mændene, der har vanskeligt ved at forstå den nye situation. Så misbruget udvikler sig, og et eventuelt job bliver svært at passe. Også dødsfald eller stærke personlige oplevelser kan være det, der udløser hjemløsheden. Men det sker ikke uden at andre forhold er til stede. For eksempel familieproblemer, misbrug, psykiske problemer, manglende socialt netværk med videre. Hvor mange hjemløse der er i Danmark, ved man ikke. Vi ved, at omkring 7.000 mennesker hvert år i kortere eller længere perioder bor på herbergerne. Men hertil skal lægges de mennesker, der lever på gaden, eller som sover på sofaen hos vennerne, eller som klarer sig på anden måde. I alt skønnes hjemløshed at være en realitet for 15 til 20.000 mennesker.
fedt at være tilbage på banegården. Jeg har ikke været i 4 måneder. Godt at se vennerne. De er det samme. Næsten. Kurt er væk. Fik at vide, at han døde for en måned siden. Hvis nok en overdosis. Et svin havde givet ham noget shit. Det er fandme fedt at være tilbage. Det er ikke særlig sjovt at være i fængsel. Åben fængsel. Du kan jo ikke gøre, hvad du vil. De vil hele tiden styre dig. De skide provokerende fængselsbetjente. De vil hele tiden fortælle dig, hvad du skal. Åben fængsel. Men de opfører sig som om, vi er rigtig forbrydere. Jeg har været der 3 gange. Hver gang for det samme. Indbrud, villager, PC'er, smykker, stereoanlæg. Det er sgu ikke særlig sjovt at bryde ind i, hvis man ikke kender. Men jeg er nødt til det. Det gælder om at få penge til stofferne. Det er umuligt at leve uden stofferne. Jeg var pissebange første gang, de sendte mig til Sønderholm. Hvordan skulle jeg få mine stoffer? Hvordan skulle jeg overleve? Men det var ikke noget problem. Fængslet det flød med stoffer, og det var fandme billigere end udenfor. Det kunne egentlig være fedt at komme ud af misbruget. Jeg kan mærke, at det er ret hårdt. Jeg har det helvede til. Det ryster. Tager mig. Jeg vidste sgu godt, at den her måde, jeg lever på, den gør mig svag. Jeg havde håbet, at den sidste dom ville hjælpe mig. Eller at systemet havde forstået, at nu må de skulle gøre noget. Men det gør de ikke. De så ikke fat i mig en eneste gang for at snakke om mit misbrug. Jeg vidste sgu godt, at det er mit problem. Men jeg havde håbet, at de ville hjælpe mig. Boligen er ukrænkelig. Sådan står der i grundlovens paragraf 72. Hvad nu, hvis man ikke har en bolig? Hvor skal man så finde beskyttelse og ukrænkelighed? Når man læser grundloven, får man også fornemmelsen af, at boligen er en ret. Og uden at det siges direkte i nogen lovtekst, følges denne fornemmelse meget godt op af bestemmelserne i den sociale servicelov. Her pålægges det kommunerne at sørge for midlertidigt ophold i boformer for personer med særlige sociale problemer, som ikke har eller ikke kan opholde sig i egen bolig. Yderligere skal kommunerne sørge for efterfølgende hjælp med at finde en passende bolig. At tilpasse sig er lettere for nogle og sværere for andre. Enten forspilder de ved deres livsførelse mange chancer for at opnå og beholde en bolig, eller de er så plaget af ensomhed eller psykiske vanskeligheder, at de ikke kan holde ud at være i boliger, som de normalt ser ud. Derfor skal de tilbydes anderledes boliger, der måske ikke er så strømlignede som dem, vi andre bor i. Først og fremmest skal vi lære at lytte og tage hensyn. At finde måder, hvorpå de lidt skæve eksistensers boligdrømme kan blive realiseret, uden at vi tvinger vores normer ned over dem. For fanden, jeg elsker ham altså. Jeg kan godt se, at han ikke er den bedste for mig. Men han er så sød og brutal, og det tænder jeg på. Jeg mødte ham til en koncert. Han var den vildeste, jeg nogensinde havde mødt. Vi har holdt sammen lige siden. Jeg havde aldrig prøvet stoffer før, men han viste mig, hvor vidunderligt det var. Og da jeg havde prøvet det, var jeg fuldstændig solgt. Det er nu, jeg lever. Det var en god tid lige efter de første gange. Jeg var meget lykkelig. En dejlig kæreste og et dejligt trip. Og stofferne virkede. Men det blev hurtigt hverdag, da Michael blev taget, og jeg røg også med. Vi havde lavet et bræk. Det var sgu meget nemt. Det var en villa, hvor det hele var tilgængeligt, og ja, så et rigtigt bræk var det vel ikke rigtigt. Men alligevel blev vi sat fast, og de beholdt Michael i mange dage.
Jeg fik lov til at gå næste morgen. Det var lidt ærgerligt, for jeg har aldrig haft det så godt. Jeg følte mig så tryg hos Michael og sammen med hans venner. Vi passede sammen. Jeg har haft noget af en barndom. Mine forældre blev skilt, da jeg var 5. Min far var voldelig, når han kom fuld hjem, og det ville min mor ikke finde sig til sidst. Siden har jeg ikke rigtig haft kontakt med ham. Altså, min mor blev gift igen med min stedfar, og ham kunne jeg fandme heller ikke lide. Da jeg mødte Michael, boede jeg på et værelse. Jeg blev glad for Michael. Også fordi det er svært at bo alene. Man har det rigtig svært, når man ikke har nogen at tale med. Jeg fik ikke en egentlig dom, som Michael gjorde, men jeg blev sendt i samfundstjeneste. Det er også okay. Nu skal det være anderledes. Jeg vil ikke i konflikt med loven. Men jeg indrømmer, at jeg har svært ved at slippe de stoffer. Jeg skal have med noget at styrke mig på, og jeg ved jo, det koster penge. Jeg vil ikke lave bræk mere med Michael. Men der er vel også andre måder at skaffe penge på. Specielt når man er en kvinde. Kirkens Korshær er en del af folkekirken og udfører socialt hjælpearbejde for de svage stillede i samfundet. På arbejdsstederne er det omsorg, varme og nærhed, der er det centrale. Nødstedte mennesker får de mest basale behov dækket med mad, midlertidigt tag over hovedet, personlig hygiejne og et lyttende øre at tale til. Herudover ser Kirkens Korshær det som sin opgave at være fortalere for mennesker, der ikke kan tale for sig selv. Protestere over urimelig behandling af svage mennesker og gøre opmærksom på ændringer og tiltag, der vil give mennesker vanskelige vilkår. Arbejdet i Kirkens Korshær bæres af en meget omfattende frivillig indsats. Mere end 6.000 mennesker lægger energi i arbejdet for Kirkens Korshær, enten ved at arbejde i en af de mange genbrugsbutikker, der er forudsætningen for, at Kirkens Korshær kan være i så mange byer, eller ved at hjælpe til på varmestuerne, eller ved at deltage i informationsvirksomheden, og på denne måde være med til at synliggøre de problemer, der er for de svage stillede i samfundet. Tog til Københavns Lufthavn Kastrup 17:35. Kører til spor 5 om 4 minutter. The train to Copenhagen Airport Kastrup will arrive at 25.